fugtmåler. Hvis du vil tjekke brændets fugtighed med en fugtmåler, er det vigtigt, at du kløver brændet. Udvendigt kan det godt virke tørt, men indvendigt er det meget fugtigt. Brug fugtmåleren til at måle træets fugtighed på den friske flade. Husk at måle på flere forskellige brændestykker i din brændestabel. Dit brænde er fyringsklar, når fugtigheden er under 18%.